Jeg sidder her med Carl Johan. Han er en Lagotto, italiensk hund. Det er en trøffelhund, det vil sige, det er en jagthund, der er god til at finde trøfler. Han er 3 år gammel, han skal være her i 28 dage, og han er her jo ikke for sjov. Han er her jo selvfølgelig, fordi han har nogle issues, og nogen, der faktisk er lidt grimme, altså som de fleste af os betegner som lidt grimme. Han har faktisk bidt sin ejer, eller en af sine ejer, og faren i huset. Og han har også gjort det, jeg kan ikke huske, om det var sønnen eller svigersønnen. Det er også ligegyldigt. Og dersted så kommer selvfølgelig af nogle ting, det er klart. Der er nogle mangler, der mangler i hverdagen omkring det her. Hvorfor er det, at han tillader sig at gøre det? Altså her, så kan man sige, ja, men det er kun, det var et enkeltstående tilfælde. Nej, det er det ikke. Og slet ikke, når de gør det flere gange, så er det ikke enkeltstående. Så er det løsninger, han har fundet, at det er sådan, man gør. Og sådan, man kan gøre. Det, der ligger i det, det er, at han har jo også, han er glad for hunden. Altså han er, nå, de fleste hunde, det er sådan, hej med dig, du ved, hvis de er høflige. Og det er jo rigtig godt. Det er super cool, han er kommet så langt omkring det, kan man sige, at han er glad for det. Ikke? Men det, der ligger i det, det er, at han skal jo igennem vores træningssystem, RESON, altså Reward Energy and State of Mind, det vil sige beløn energien og sindstilstanden. Og det er jo den ene ting, og det er jo de her 6 basale øvelser, plus impulskontrol, fordi han kan jo heller ikke styre sin impulskontrol, det er klart. Så har han også en anden lille ting. Det er, at han har ressourceforsvar på nogle mennesker, og på noget mad, altså de ting, som han egentlig siger, jamen det er mit, og så begynder han at snære, du ved, at bide ud efter andre, altså, eller de her ting. Ikke? Og ressourceforsvar, det er altså bare noget, der også kommer af, at han har fundet løsningen på, hvad det er, han skal gøre. Og det er de her 8 øvelser, eller 6-8 øvelser, som vi skal i gang med. De første 6 af dem, og så de 2 andre. Det er simpelthen bare med til, at det er, at han kommer, jeg vil ikke sige på plads, vel, men at han kommer i den rigtige retning om, at hvad kan betale sig, og hvad kan ikke betale sig. Og derfor er hele vores system også bygget op på, at der er et, vi træner ikke i situationen. Det gør jeg lige om lidt, selvom man ikke må. Det skal I ikke gøre. Jeg kan gøre det, fordi at jeg ved, hvordan man skal gøre. I skal ikke gøre det. Man skal altså ikke træne direkte på sin udfordring. Man skal træne nogle alternativer ind i, hvordan skal det så se ud for hunden. Det betyder, det er, at vi skal træne i tingene, og så kan vi tage det ud i udfordringen bagefter. Men det her med ressourceforsvar, det får de jo, og de andre ting her, sådan der. Det får de jo, fordi at det er, at et eller andet sted, så har de ikke det Tivoli, de får. Der har de ikke betalt indgangsbillet. Det vil sige, de går bare hen, og så springer de køen over i Tivoli, og så springer de alle køerne over inde i Tivoli til gynger og karuseller og vipper og alle de der ting, der nu engang er is. Jeg skal få os de køen, og så tager jeg den. Og det er fordi, de ikke kan styre deres impulskontrol. Og når de så ikke får deres vilje, så går lige væk. Det er sådan. Det skal så også siges, at bare fordi den har bidt faren, betyder det ikke, at de har et lorteforhold. For det har de ikke. Det er ikke det, det handler om. Det handler bare om, at der ikke bliver gjort nok. Han kan også ligge sådan her sammen med ham. Det er der ikke, eller sidde og læse eller vis, og så sidder han bare, eller ligger han bare hernede og slapper helt af. Så det er fint. Det han ikke har, det er, at han har ikke kortisol i kroppen som en negativ stress. Han er stresset, men ikke som en negativ stress med kortisol. Og det er jo super cool. Så er vi der over det, skulle jeg sige. Det har han ikke haft. Så det er rigtig godt. Jeg vil godt tilbage til det her med, hvorfor det er, at jeg laver det, som jeg laver det i 6 øvelser, og hvorfor det er, at vi opnår det, som vi gør. Og du kan altså også kun få det, hvis du gør det på nøjagtig samme måde. Ellers så får du det heller ikke. Og der, hvor vi hen, det er, at det her system, det bygger vi jo selvfølgelig op. Det er jo belønningsbaseret. Nu ser han i fasaden, ikke? Fordi man kan kigge ud og se derhen. Vi gør ikke noget ved det, men han kan ikke komme derud alligevel. Og fasaden, den tuller bare rundt ude på træningspladsen, kan jeg se. Ikke? Lad ham nu bare være det. Det vil sige, han jagter jo også hvad som helst. Ikke? Og det er den her impulskontrol, han ikke kan styre. Når jeg nu sætter mig ned og siger, at det er, at de skal betale. Nej. Så siger jeg tog lige hånden ned, bare sådan her. Og siger, nej, det, ved, ligesom, det skal du ikke gøre. Der, hvor jeg gerne vil hen, det er, at vi faktisk skal kommunikere med hunden. Og at vi, det her har ikke noget at gøre med, at du er den store, stærke leder. Det har intet med det at gøre. Men det har noget at gøre med, at du er forældren. Du er den voksne, og det der, det er barnet. Og vi skal have lært lille Lise, at man går ikke over for rødt, og det gør man ikke. Og hvis nu lille Lise går over for rødt, så lurer mig, og der, når der kommer en lastbil, lurer mig, om du ikke vil hive hende i trøjen eller i armen, og så vil du være ligeglad med, om den rører led armen, fordi hun blev trods alt ikke kørt ned. Så der er ting, hvor vi bare siger,
Det skal ting. Det må du ikke. Og sådan er det bare. Fordi det er ikke særlig godt for dig hensigtsmæssigt. Hvordan bygger jeg det op? Det bygger jeg i vores system, sådan så jeg sætter mig ned og siger, øvelse 1, at han skal sidde ned ved siden af mig. Ikke kun ham, det skal jeres hund også. Og de skal være gode til det. Det er de ikke til at starte med. Så vil de jo gå rundt og hvad kan jeg ikke? Ja, men de får ikke længere snor end sådan her. Fordi derfra, når den gør det rigtigt, slapper af i det og egentlig opgiver. Altså de opgiver egentlig, at de kan ikke gå baglæns, de kan ikke gå sidelæns, de kan ikke gå forlæns, de kan ikke pive, de kan ikke komme ud af det. Sådan der. De kan ikke komme ud af det. Karl Johan? Kom her. Sådan. Det var godt skært. Kom. Sæt. Ja, sæt. Kom. Sæt. Sådan der. De kan ikke komme ud af det, og det vil sige, de opgiver. Jeg kan godt se, han er jo ikke trænet jo. Jeg har lige fået ham jo. Hey, lige holdt, ikke? Jeg har ikke trænet ham, så derfor er vi ikke ude i alt det her. Men når han skal sidde der ved siden af, og han ikke kan noget, og opgiver, når han siger, nå okay, cool skat, værsgo, så går du få, så laver du, så vil jeg gerne igen. Ja, du skal lige ned i ro, ikke? Lige slap af. Sådan så det er, at det er hans sindstilstand, at vi belønner, ikke? Og ikke andet. Du kan godt se, han er utålmodig nu, ikke? Hvad skal vi? Kom nu, jeg vil gerne, ikke? Jeg vil gerne ud til den der fasan, jeg har set derude. Kan jeg se der? Piv, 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 piv. Det er også sådan, at når han får sin... han piver ved bordet. De kan ikke sidde og spise. Så piv, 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 piv og alt muligt. Og han vil gerne ud til den der åndsvage fasan, der er derude. Det kan jeg godt forstå. Det er helt naturligt. Altså, når ikke man har trænet det. For mine hunde, de vil så nok ikke ud til fasanen. De er sådan set ligeglade med den. Hvorfor? Fordi vi har trænet, at det er en ligegyldig ting. Og det samme skal vi have gjort med det her. Når jeg nu fratager ham alle muligheder. Nej. Altså det her, der er ressourceforsvar nu, ikke? Og det her, det med risiko for, han bider mig i hånden jo. Altså, jeg gør det her, men det er min sindstilstand. Og det er den, vi skal bruge i det her. Og det er den måde, at vi kan tillade os at sige, nej, det der, det vil jeg ikke have. Fordi hvordan træner man en sindstilstand? Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er, at han godt kan mærke min energi. Og sige, det der, det vil jeg ikke have. Og jeg er faktisk større og stærkere end dig, så lad være med det. Og de tænker sådan, hunden. Og det er ikke, fordi jeg er en Cæsar Milan. For det er jeg ikke. Selvom vi hedder dogwhisper.dk, så er jeg ikke Cæsar Milan. Og vi er heller ikke sammenlignet med ham, og jeg er heller ikke sådan. Men sindstilstanden, den er altså bare rigtig vigtig. Og siger, det der, det vil jeg ikke have. Det skal du holde op med. Til gengæld vil jeg gerne have, at du slapper af, og vi bare tager det stille og roligt. Ikke? Tilbage til det der med børnene. Du får lige nøjagtigt det, du træner. Hverken mere eller mindre. Og derfor træner vi den her sindstilstand. Ro på, slap af, så kan du få det, du gerne vil have. Om det er en godbid, om det er et kæl, eller om det er fasanen, eller hvad for. Du skal være helt rolig. Ja, men jeg kunne godt se, at der er en fasan derude. Når du slapper helt af, så får du lov at fange den, ikke? Det gør den så ikke. Du får lov at løbe efter den, eller hvad ved jeg. Hvis du jæger, så skyder du den, og så får hunden lov at hente den, ikke? Der, hvor vi hen, det er, du stiller dig selv i en position, og hvis du har haft tålmodighed til at lytte så lang tid, som der er gået nu i videoen, så begynder der alt det interessante at komme nu, fordi det er der, det virker. Hvis du har tålmodighed til de her forskellige ting, så siger din hund også, okay, du er altså nøglen til alt det, som jeg må, og det jeg ikke må. Og du ved sgu bedre, hvordan man lever i det her liv, end jeg ved som hund. Det er jo derfor, det er os, der er ude i at gøre alle ting, hvor godt det så end er. Den måde, vi lever på, det kan vi jo kigge rundt omkring i verden, det er jo ikke altid lige godt. Men tålmodigheden, den er der, ikke? Og den skal man have ind. Det er så stille og roligt. Så alle nøgler, de er her. Og det er kun et spørgsmål om at være tålmodig nok. Den, der har den længste tålmodighed, er bare den, der får det, de gerne vil have. Længere er den ikke. Og det har noget med dig at gøre. Og mig. Og din familie at gøre. Den, der er længst tålmodig, er den, der får det, de gerne vil have. Jeg kan jo ikke belønne det der. Han stresser rundt og siger, jeg vil gerne ud og have den og alt muligt andet. Ergo. Så skal jeg jo træne, hvordan det skal se ud. Sjovt nok, som mine hunde skulle ligeglade. Ikke? Fordi vi har jo trænet, det er jo ikke fordi, jeg har trænet for saner, jeg har bare trænet impulskontrol og siger, jamen prøv, må jeg det der, må jeg ikke det der? De spørger om lov. Og det er bare det, jeg gerne vil have, en høflig hund. Nu skal du se her, nu prøver jeg, skal se her, nu tager jeg sådan en her. Så det er sådan en der kylling og dims der. Ja, jeg holder den. Jeg tager den ikke fra ham, jeg holder den bare. Det er næsten nemmere den anden vej, så kan du knække nogle af dem af, ikke? Så kan vi dele, ikke? Lige så stille og roligt. Og det var der, hvor jeg egentlig sagde til jer, at nu går jeg direkte på udfordringen, ikke? Med risiko for, at han bider mig i fingrene, fordi han gerne vil have den, ikke? Men så længe han får den der, og jeg egentlig holder den,
så er det en god løsning. Fordi så er det ikke noget, jeg tager fra ham. Og det finder han så. Og den er en meget god roskær. Det er lidt mørs, det er jo fint. Ja, sådan det her. Så det er det. Men det er ikke sådan her, jeg vil gøre det, når at, det kommer I til at se med ham, hvordan jeg kommer til at gøre det her. Ikke? Det gør vi indenfor, når vi er begyndt at træne. Fordi jeg skal være 800% sikker på, at han får succes med det. Så skal der jo heller ikke være plads til fejl. Så det er det. Men lige nu, der holder jeg den så bare, så gør vi det. Ikke? Så det er et lille skridt på vejen. Men det var bare lige for at fortælle jer, at jeg skal til at træne med Carl Johan. Og det bliver rigtig spændende og interessant. Så vi ses derude.